Det her, det er bare en prøve. Jeg sidder lige lidt stille, fordi det er vigtigt for mig. Ved du hvad? Tage, han er ret fræk tyr. Jeg kan godt lide at voldtage Tage. Ret tit. Som om jeg laver andet. Helst bagfra. Det kan jeg. Det er meget, jeg ikke ved om mig. Det er altså for dumt, det her. Kæft, hvor jeg hygger mig meget. Altså, jeg har det super sjovt. Og jeg prøver at tage de forskellige lydtoner, fordi jeg skal teste lyden. Og så jeg kan lave dobbelt her. Det er ret sjovt, hvis jeg selv skulle sige det. Der så det ud, som om det var ramt helt ud for min læber. Hvad han gør? Sådan her. Kæft, hvor er jeg sexet. What if we were meant to be together? What if you were meant to be the one? Ikke specielt creepy overhovedet. Jeg gad godt vide, at man kunne høre forskel på det her klip og klippet lige før. Mor, hold op med at støvsuge. Det lyder som om computeren larmer. Og det er støvsugeren, der larmer. Og det går direkte ind i lyden. For helvede. Nu har jeg gjort noget smart. Jeg har valgt at tage sådan i etaper. Sådan så. Nu er jeg på lydstyrke 45. Gentager 45. Mon computeren larmer nu. Jeg overvejer lidt den her lydstyrke. Jeg ved bare ikke, om man kan høre Justin Bieber stønlyde nok. Altså, når vi har hed analsex.